Hej og velkommen til det her kursus i GarageBand for musikundervisere. I den her første video, der får du rystet hænder med programmet, og vi får kigget på, hvordan man kan vælge forskellige instrumenter på det, der hedder instrumentkarusellen, hvordan vi kan få det ind på lydspor i vores arrangement, hvordan vi kan indspille vores stemme, og hvordan vi kan bruge de indbyggede Apple Loops til hurtigere at få opbygget en idé til et nummer. Det første, jeg gør, det er, at jeg åbner GarageBand ved at klikke på ikonet på min iPad. Det, du ser her, det er et overblik over de projekter, der allerede eksisterer. En bjælke ude til venstre, hvor du kan sortere efter, hvad der ligger på din iCloud Drive, på din iPad og andre steder. I kan åbne bjælken herop til venstre ved at åbne og lukke. Og I kan markere, hvilke projekter, der skal have f.eks. rød, orange, gul, grøn eller blå. Og det kunne svare til, at det var en EP, jeg arbejdede på, og det var jeres sangelever, eller klaverelever, eller guitarelever, og jeg havde nogle specifikke projekter, som henvendte sig direkte til dem. For at åbne et nyt projekt, så kan jeg klikke på plusset op til højre, og nu tager GarageBand mig ind på det, der hedder instrumentkarusellen. Instrumentkarusellen kan jeg køre på herinde ved at trække fra højre til venstre med min finger, eller fra venstre til højre. Sådan. For at vælge noget på instrumentkarusellen, skal jeg bare klikke på det. Sådan. Og GarageBand tager mig nu direkte ind i det, som jeg har valgt. I det her tilfælde er det lydoptageren, og I kan se, at min stemme den kommer ind herude til venstre, og jeg har en følsomhedsslider her, vores input gain, som jeg kan indstille. Og I kan se, at nu er den helt oppe i det røde, og det er, fordi jeg godt kan lide at tale højt. Så jeg sætter den lige lidt længere ned. Sådan. Jeg har mulighed for at skifte preset herinde, så lige nu er den sat på studie, og det der hedder clean, men jeg vil også kunne ændre den til monster, eller robot, eller dreamy, eller bullhorn, osv. osv. Jeg sætter den lige tilbage på clean og siger ok. Det er også muligt at gemme sine egne indstillinger herinde, som I kan genkalde. For eksempel, det her er et fedt preset til vokal for mænd, eller vokal for kvinder, osv. osv. Der er en lille equalizer hernede, hvor jeg kan styre på tonen. Ja, ja, ja. Hallo. Goddag, goddag. Vi er på kursus i GarageBand på iPad. Sådan der. Der er også mulighed for at tilføje kompression med det, der hedder squeeze. Så på den måde, der kan jeg altså gøre forskel på den højeste lyd volumenmæssigt og den laveste lyd volumenmæssigt. Så hvis der er høj dynamik, ser det sådan her ud. Og hvis der er lav dynamik, så ser det sådan her ud. Yep. Kompression. Jeg har også mulighed for at sætte overvågning til, hvilket vil sige, at... Nu kan jeg høre min stemme to gange, og det gør det lidt svært. Overvågning er god for at kunne høre den effekt, som I har sat på, altså at høre resultatet af de indstillinger, jeg har sat herinde. Og det fungerer rigtig godt, hvis I har hovedtelefoner sat til. Der er også mulighed for at sætte udgangslydniveauet herover til højre. Så til venstre sætter vi indgangsniveauet, gain, og til højre sætter vi volumen-outputtet. Og hvis jeg vil optage nu, så kan jeg aktivere min metronom her op til højre. Og så kan jeg trykke på spol tilbage og optage. Yes, vi er til kursus i GarageBand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for vildt at have et studie i lommen. Det kunne være på en iPad eller iPhone. Sådan. Og I kan se, at den var rød, imens den kørte herop, og det betyder, at den optager. Nu er den blå hele vejen hen, fordi jeg optog i alle fulde 8 takter. Og for at kunne høre det her, kan jeg trykke play. Yes, vi er til kursus i GarageBand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for vildt at have et studie. Sådan. Og det er altså optaget med den indbyggede mikrofon, og den fungerer ganske fint til de her sådan quick and dirty optagelser. Husk på, at den bedste mikrofon er den, I har på jer. Ja, for at kunne se det, jeg har optaget, kan jeg sætte fingeren herop og trække nedad. Sådan. Og det omvendte hus, der er heroppe i toppen, den markerer, hvor vi er på tidslinjen. Og herinde kan jeg se... Yes! Vi er til kursus i GarageBand. Sådan der. Den viser altså min waveform her på det, jeg har optaget, og det volumen. Jeg kan se, at jeg starter
som regel med at være ret høj, og så bliver det lidt lavere derhenad. I vender jer til at læse det her, der hedder waveforms, herinde, så I kan se, hvor højt er det, og hvad er dynamikken. Er det noget, der ligner stryger, der er bløde? Er det noget, der ligner, at det er mere perkussivt, måske trommer? Yes, således. Og det her, vi ser oppe i toppen her, det er faktisk en af sporene på den tidslinje, som vi skal hen til nu. Og jeg kan komme hen på tidslinjen ved at klikke på de vandrette firkanter, der er heroppe i toppen. Sådan. Så her, der kan jeg hoppe imellem og se alle mine lydspor. Lige nu er der kun et. Eller jeg vil kunne hoppe ind i det pågældende instrument, der er her. Og I kan se, at den har markeret det med mikrofonsignalet, eller mikrofonikonet her, fordi det er lydoptageren. Sådan der. Så jeg kan altså bruge den her knap til at hoppe ind og ud mellem mit instrument fra karusellen, og så det, jeg har på min tidslinje her. For at få flere lyde ind og flere spor, som jeg kan arbejde med for at få en mere fyldig komposition, så kan jeg klikke på sløjfen heroppe, der hedder Apple Loops. Det ligner noget fra en racerbane fra 80'erne. Og herinde, der kan jeg så altså finde et hav af forskellige rytmiske, melodiske og lyddesign-agtige clips, som jeg kan trække ind i mit projekt. Og hvis jeg bare klikker på en af dem, så kan jeg høre det. Fedt, mand. Nå, jeg kunne godt lide den her. For at få den ind i mit projekt, så kan jeg klikke på den med fingeren, og I kan se, nu har jeg ligesom fanget den, og så kan jeg smide den ind på et nyt spor. Så nu har jeg altså to lydspor herinde. Jeg har min lydoptager med min stemme, som jeg optog før, og så har jeg mit electric piano, der ligger nedenunder nu. Og der er lidt forskel på de her to. Lad os lige prøve at høre det sammen, så jeg trykker play. Yes, vi er til kursus i GarageBand. Min stemme er alt for høj. 3. Så jeg skal skrue ned for lyden på mit stemmespor og beholde lydniveauet på mit electric pianospor. For at kunne gøre det, så kan jeg trække til højre herude. Og der har jeg en volume slider for alle mine spor. Og jeg kan gøre det, imens jeg hører. Yes, vi er til i GarageBand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for vildt at have et studie i lommen. Det kunne være på en iPad eller iPhone. Yes! Sådan der. Men det fungerer egentlig meget godt. Lad os lige få nogle trommer på os, så jeg gør min mixer. Det er den, vi har herude, hvor vi har volumen. Den gør jeg lige lille igen. Så gør jeg ind på Apple Loops, og nu vil jeg gerne finde trommer. Altså kun trommer. Og jeg kan sortere herop efter instrumenter, genre eller beskrivelse, eller dem, som jeg har hjertemarkeret. Og jeg kunne faktisk ret godt lide den her electric piano, så den hjertemarkerer jeg lige. Så går jeg i instrumenter, og så siger jeg, giv mig lige, kan jeg GarageBand, alle trommer. Sådan. Og herinde kan jeg så bare vælge, bare derudad. Lad os prøve den, der hedder Barband Basic Drums. Okay. Det var meget godt, men jeg har svært ved at beslutte, om det er noget, der lyder godt i konteksten. Og derfor så kan jeg trykke play herinde. Yes. Og når jeg trykker på de forskellige loops herinde, så vil jeg altså kunne høre dem oven i det, jeg allerede arbejder på. Og prøv at lægge mærke til, at det hænger sammen i tempo. Det er for vildt at have et studie i lommen. Det kunne være på en iPad eller iPhone. Yes. Vi er til kursus. Og jeg kan bare klikke videre for at vælge forskellige lyde og høre dem samtidig. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for vildt at have et studie i lommen. Det kunne være. Og når jeg har fundet noget, jeg kan lide, så trykker jeg bare på det, holder fingeren inde og trækker det ind i mit arrangement på et nyt lydspor. 5, 6, 7, 8. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for fedt at lave musik. Jeg kan justere niveauerne ved at åbne mixeren og sørge for, at det hele det lyder godt sammen. På mixeren der kan jeg også vælge at mute forskellige spor ved at trykke på højtaleren med en streg over. Når jeg gør det, så vil hele lydsporet blive stille. Jeg er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er sådan, optur. Jeg har også mulighed for solo, og det er det, jeg har på hovedtelefonen herinde. Og det betyder, at jeg kun hører den, som jeg har sat på solo. Det smarte ved at bruge solo, det er, at man ikke behøver at slukke for alle de numre, man ikke vil høre. Altså, det er en måde at zoome ind og fokusere på et enkelt spor. Det er også muligt at solo flere spor på én gang. Og hvis jeg soloer det hele, så hører jeg hele mit arrangement.
Yes. Fedt. Okay, så den kan jeg godt gøre lige igen. Nu synes jeg, at niveauerne de passer lidt bedre. En ting, jeg ikke bryder mig om herinde dog, det er der, hvor jeg tæller. Så jeg vil gerne have klippet den del ud af min vokal, hvor jeg tæller. Så nu går jeg lige ind og siger solo. Og så kan jeg finde ud af på tidslinjen, hvor det er, jeg begynder at tælle. Jeg tror, det er her omkring. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, altså så fra tredje takt til femte takt. Og det, jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil klippe den del af det ud. For at klippe noget ud, så skal jeg dobbelttappe på den region, jeg vil arbejde på. Og her der skal jeg vælge opdel. Ikke den, der hedder klip, men opdel. Nu bliver markøren til en saks, og den her saks, den kan jeg klikke og trække på tidslinjen fra venstre til højre. Det kræver lige lidt øvelse, fordi man kan trække den til venstre og højre, og så kan man køre den nedad for at klippe. Så nu skal jeg altså klippe fra femte takt over fra tredje takt. Bump! Sådan der, og så kan jeg klikke væk. Nu er det her en region for sig selv, og den vil jeg gerne have slettet. Så jeg dobbeltklikker på den her, og så kan jeg sige slet. Sådan. Og prøve at høre det helt fra starten af, uden solo. Sådan. Yes, vi er til kursus i GarageBand. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for vildt at have et studie i lommen. Det kunne være på en iPad eller iPhone. Yes. Og jeg kan faktisk høre, at jeg er en lille smule forsinket på det her. Så for at rette det, så kan jeg zoome ind ved at klikke med to fingre og åbne op. Og så kan jeg flytte hele den her region hen, så den er tættere på at starte. I kan se, at min vokal den starter lige omkring femte takt nu. Lad os prøve at høre, hvordan det lyder herfra. Så sætter jeg mit omvendte hus, som er min tidsmåler. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for vildt at have et studie i lommen. Det kunne være på en iPad eller iPhone. Yes! Vi er til kursus. Sådan. Optur. Okay. Det er sådan basisintro til, hvordan vi kan arbejde med spor og regioner i GarageBand. Udover det her, så kan vi vælge at kopiere clips ved at dobbeltklikke på dem. Så kan jeg sige kopier. Så kan jeg flytte min tidsmarkør her. Og så kan jeg dobbeltklikke igen og sige sæt ind. Og problemet er her, der er den faktisk overskrevet det foregående, så jeg skal forkorte den en lille smule herinde, og det gør jeg ved at klikke på det hvide endestykke her, og så kan vi tage det første, hvor jeg kun siger yes, sådan her, og saks det helt tight. Sådan der, nu har jeg altså der, hvor jeg siger yes, og så skal jeg lige tilbage og udvide det foregående her, så bliver klippet af. Sådan. Yep. Så nu har jeg altså et lille klip her, hvor at jeg siger yes. Og det her yes-klip, det kan jeg gøre flere forskellige ting med. Jeg vil kunne kopiere det igen og sige sæt ind. Så har jeg to gange yes. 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 Sådan der. Jeg vil også kunne sige sløjfe. Og det er det, der er sket på de andre regioner hernede. Og sløjfe betyder, at den vil gentage lydbiden lige så langt den overhovedet kan hen til næste klip, eller så langt som jeg trækker den her. Så nu har jeg altså yes, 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 og så det nye klip. Så laver vi en lille pause for at markere det. Sådan her. Nu er det visuelt ret tydeligt. Så. Kursus i GarageBand. Yes, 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 yes. Det. Sådan der. Og den har faktisk taget en lille bid med her, som vi ikke vil have. Sådan der. Jeg skal ikke have det sidste. Ja, med. Sådan. Sløjfe er mega fed, hvis det er en frase eller en lyd, som skal gentages over længere tid. At vi ikke behøver at sige, kopier så den, kopier så den, kopier så den. Hvis jeg ikke vil have, den skal sløjfe alligevel, så kan jeg bare trække den helt tilbage. Sådan. Ydermere, hvis jeg dobbeltklikker, så kan jeg også omdøbe den, hvis den skulle hedde noget andet, for eksempel yes. Eller jeg ville kunne sige indstillinger, og her ville jeg kunne sige, at den skulle være højere eller lavere, hvis nu er volumen, den var meget forskellig i forhold til det andet, jeg havde optaget. Jeg ville kunne sige, at den skulle spille halv hastighed eller kvart hastighed. Jeg kan også vælge, om den skal sløjfe eller ikke sløjfe. Eller om den skal spille baglæns. Så nu prøver vi lige at spille den en fjerdedel tempo baglæns. Og så prøver vi at høre, hvordan det lyder. Så vi har den originale først. Den der, og så den efterfølgende, der er rigtig gennem. Yes. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for vildt at have et studie i lommen. Det kunne være på en iPad eller iPhone. Yes. Totalt fedt. Sådan. Og herfra er det ligesom bare at
går amok og leger dig ud af. Det næste, jeg kan gøre her, det er, at jeg kan tilføje et nyt spor på plusset hernede. Og hvis jeg trykker på plusset og vælger lydoptageren igen, fordi vi skal have et nyt lydklip, og hopper tilbage, så kan I se, nu har jeg to mikrofonspor. Og det her, det kan jeg flytte op, så det ligger nedenunder mit andet spor, og så kan jeg trække de udklips, jeg har lavet nu. Fordi dem vil jeg gerne have, der skal være nogle effekter på. Sådan. Jeg har også mulighed nu for at sætte individuel volumen for hele det her spor. Sådan. For at åbne effekterne på mit spor, så skal jeg klikke på de her tre volumeslider, der er heroppe. Og her der kan I se, at jeg har adgang til min mixer for sporet med lydstyrke. Jeg har også adgang til panorering. Så vi kan prøve at sætte det her til at spille lidt mere over i den ene side. Jeg kan mute eller solo. Sådan. Og lige nu var jeg faktisk på det forkerte spor. Jeg skal lige have valgt det her ned. Så I kan vælge mixerindstillinger for det spor, der er highlightet og sådan der. I kan se, nu er det her, der er soloet. Fedt. Her har jeg direkte adgang til at sætte komprimering for sporet. Hvilket vil sige igen, at der var mindre forskel på den laveste lyd og den højeste lyd. Så mindre dynamik. Jeg kan også lave lidt EQ'ing, så jeg kunne tage noget af diskanten ud og booste bassen for eksempel. Lad os prøve at høre, hvordan det lyder, hvis jeg lige soloer det herfra. Yes. Sådan. Fedt nok. Og så hernede i bunden er det rigtig fede, og det er, at vi kan lægge rumklang på. Yes. Sådan der. Jeg synes faktisk, der er for meget bas på, så vi tager lige en del af bassen af, og så giver vi den også noget echo. Yes, yes, yes. Sådan, nu er der echo og rumklang på den der. Fedt nok, så kan jeg lukke min mixer igen, og jeg kunne egentlig godt tænke mig, at det her yes, det kom op og var på det oprindelige spor, sådan der. Så er det kun min baglæns udstrukket optagelse her, som har echo og rumklang på. Og så tager vi lige solo af, og så prøver at høre, hvordan det lyder. Yes, vi er til kursus i GarageBand. Yes. Sådan der. Tillykke med at have gennemført din første video i det her introkursus til GarageBand på iPad for musikundervisere. Jeg håber, du er blevet klædt bedre på til at arbejde med musik på iPad'en og kan se mening i at integrere det her i din undervisning. I de senere videoer, der kigger vi på, hvordan vi selv kan komponere med de indbyggede instrumenter, der er i GarageBand. Rigtig god fornøjelse. Vi ses i den næste video. Hej. Yes, vi er til kursus i GarageBand. Yes. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for fedt at lave musik på GarageBand. Det er for vildt at have et studie i lommen. Det kunne være på en iPad eller iPhone.